God aften og velkommen til Tyndballe Lokal TV. I aften skal vi se en udsendelse, som vores lokalreporter Svend Snow har lavet. Han har fulgt en flok lærerstuderende fra Odense Seminarium, der var på studietur på Tyndballe Naturcenter. Værsgo til dig, Svend. Det kommer vi over til. Hvad har du lavet i dag? Jeg tog afsted i morges sådan cirka 9:30 fra Odense Seminarium på Middelfartvej. Og så kørte vi til afkørsel 57 Vejle, hvor du kan fra. Horsens. Nej, for det var okay, det var Horsens, det er rigtigt. Hvis du tager krak, så det har Jane gjort sådan idiotisk plan. Så sagde han, at det var der. www.krak.dk Reklame. Og så hvis du fortsætter, så drejer du til højre af Vejlevej, fortsætter ud af Bollervej, igennem Glud 3,3 km, og så skal du til venstre af Toften Frue, tror jeg nok det hedder. mod Snaptun. Mod Snaptun, ja. Så skal du fortsætte af 3 veje, cirka 500-600 meter, sådan lige ud af landvandet, og så lige til venstre af Tyndballevej. Så er det nummer 1. Hvor er man så? Så er vi på det fantastiske sted her. Tyndballe Fritidscenter og Naturcenter og Byggecenter og... Ej, hvor dejligt. Jeg vil godt byde velkommen til fiskeren fra Tyndballe Naturcenter. Hvordan vi fiske, siger du? Altså, fiske i Snaptun, de brugte enten bundgarn eller tråd. Ja, man kunne ikke gøre begge dele. Bundgarn, det har vi nu brugt i umindelige tider. Okay. Hver fisker, han havde faste pladser til sit bundgarn, og hver garn, det var tilpasset vanddybde de forskellige steder. Vi satte bundgarn ud i foråret, når sild de kom. Det tog en dags tid for at få pæle slået i og garn hængt på. Okay. Så omkring 1. juli, så tog vi garn op. Okay. Ja, de er jo lavet af bomuldsgarn, og de tager skade, når vand bliver for varmt. Men det var det ret ved. Vi tjærede garn med finsk bruntjære eller kultjære hver andet år. Okay. Så røgn gik så let i vand. Det var da rart. Man kun fisket i de kølige vand om foråret efter sild, så kunne garn holde i 10 år. Det var længe. Men hvis man også fiskede efter makrel om sommeren, så holdt det kun i 6-7 år. Nå, det var træls. Det var så det. Vi er blevet indkvarteret på nogle knaldhamrende lækker sweets. Og så har vi været nede ved vandet. Måske skal jeg lige fortælle, hvad der sker her. Det er fordi, vi har set en slange, og vi er lige i gang med at finde ud af, hvordan vi får den ud her. Er du sikker på, at det er en slange? Ja. Jo, den ligger lige der. Der. Prøv at filme den. Ja, det gør det sgu godt. Ja, for satan. Ej, prøv lige. Ej, Peter, du må ikke ødelægge den. Prøv lige til noget. Ej, Hvor er den henne? Den ligger helt. Den ligger derinde. Den er kravlet ind der. Den var sgu da kæmpe stor. Ja. Ja. Altså, du prøver det ikke en vildfaren, en der er giftig. Ej, men der er kun hugorm i altså. Ja, det kan selvfølgelig være Så der er andre slags slanger i verden også, som er... Nå ja, men ikke som er giftig. Ja, der! Det er en snog! Skynd dig! Så! Den går til angreb nu. Den går til angreb. Prøv at se. Nej, den gør sgu ikke noget. Så! Ja! Ja! Nej! Nederne! Ja! Yay! Yay! Ej, hvor er det vildt! Ja, den dør jo ikke af den. Ej, du skal bare lige lukke tæt. Der. Yes! Vi skal have bakken der. Kan vi skubbe den ind Ja, under? vi skal. Pas på, at den ikke kan komme ud i den anden side. Ja. Sådan der. Så. Skal vi vente? Ej, pas på. Luk tæt. Så. Skal vi vente? Prøv at se den. Nu ligger den faktisk. Nu ligger den ligger i huggesten. Ej, hvordan er det med snor? Kan de gøre noget? Nej, hold tæt her. Lever mest nær vand i moser. Aktiv april til oktober. Paringstid er maj og april. Yes, vi har en snor! Ej, stakkels. Ej, hvor er det vildt. Vi har ikke skadet den, vel? Hallo, den må godt indsamles i begrænset antal til undervisning og forskning. Yes! Ej, hvor fedt. Fuck stenene, vi har en slange! Vi har set, hvor snedig en grævling kan lave sin grav. Den graver sin grav. Ja, det graver faktisk. Men den er faktisk lidt sky. Nå, okay. Ja, man skal helst ikke kunne finde dens grav. Hvis du er en god naturvejleder, så kan du måske finde den. Men vi har fundet en birketæge. Er den her? Den sidder lige herinde under. Er det den grønne der? Det hedder en birketæge. Prøv at se, nu tager vi den lige Den kan findes i mange farver.
Det er vennen her. Det er dens mor. Den er fotomodel, dens mor. Nu skrider den altså. Så skal den ned i vores bo her igen. Så derefter så gik vi ned, og så har vi kigget på noget så spændende som sten. Okay, ja. Jeps, flere forskellige arter af sten. Hvad for nogle sten? Jamen, Tungsten. tunge sten, lidt grimmere sten og pæne sten, som nok er opdelt i. Ja. Hvad var den flotteste sten, du fandt? Hvordan så den ud? Den flotteste sten, det var sådan hvid med en masse huller i. Hvid med en masse huller i? Ja. Prøv at se den her nu. Det kan vi se de første 3 cm. Cirka. Der er det faktisk det eneste, hvor det sådan er næsten helt sort. Og så bliver det rigtig sandet. Og så bliver det mere og mere sandet, jo længere man kommer ned her. Men noget, vi synes, der er lidt mærkeligt, det er faktisk, at her midt i det hele, der bliver det sådan lidt olieagtigt. Sådan lidt. Men nu prøver vi lige at samle noget af det her ind, og så prøver vi at tage det med hjem og kigge på det. Det er et lille forsøg, det her. Nu vil vi prøve at sætte den ned i træstuppen. Og så forventer vi også, at der er små dyr, der skal være dernede i. Jeps. Det kan være, det er nogle andre slags dyr, der skal være dernede i det. Spændende. Spændende. Det er meget spændende. Rigtig spændende, og det er sådan en skov. Og der er bare humlevin. Og hvad er det nu, den er? Den er sød. Jeg tror, den var kommet for at blive. Den er også kommet for at blive. Det er den. Den er kommet for at blive i danske skove. Og så er det meget tidligt kommet ud af sit hi. Det er til foråret. Så kom vi hjem, og Til Naturcenteret. Ja, og så fik vi en lille smule saftevand. Saftevand. Ja, en halv kasse. Halv kasse saftevand. Og så så fyldte vi en halv pose. En halv pose med saftevand. Og pakkede stængerne op bag. Og så drog vi mod stranden for at se, om midgårdsormen skulle bide på. Midgårdsormen? Ja. Hvad så? Har du fanget nogle fisk i dag? Jeg spurgte, har du fanget nogle fisk i dag? Den vil ikke rigtigt. Fangede vi nogle midgårdsorm? Ja, det gjorde vi næsten. Hvem fangede midgårdsorm? Kan vi ikke få noget ketchup? Altså, der var 2 små orme, sådan en ål, som Martin han fangede. Det er ham derovre. Ja, han var så også ved at pierce mig i munden med en pil. Det er sådan en anden side af sagen. Nej, du skal ikke være så sart. Jamen, det er jeg heller ikke. Det er egentlig ikke så slemt. Det er noget jordbund ude for vores lille skovstykke. Vi har taget ind, og så skal lyset være med til at drive dyr ud af det. Og så skal det falde ned i denne kop med sprit. Og indtil videre, så det skulle lidt skidt ud. Men vi må se, hvad der sker natten over. Ja. De her 2 dyr, de eksisterer jo ikke. Og hvad har du at sige til det? Det kan jeg jo ikke svare på, det kan det eksisterer jo, men altså, det var jo sådan en lille spidsvind i en. Det er så vores lille ovn. Der bager vi dejlig jord. Ja, vi bager jord. Det er sådan noget, man er helt vild med at spise herude i Tyndballe. 102 grader, 5 timer, så har man mør jord. Så har man mør jord. Det kan ikke blive meget bedre. Så nu den skal være sort på den. Så fandt vi et surfbræt, og så har vi... Var du ude at surfe? Ja, det tror jeg nok på, at vi var. Fik våde baller af det. Og I boller. Våde baller i boller. Yes. Og så da vi var færdige, så var Line og Martin, de var også lige ude og dukke sig en tur. Og sammen. Ja, de fulgtes i hvert fald ad, så det var fint nok. Har du dankort? Så kører vi, skipper. Og så engang den lige. Ja, vi er så på vej til Hjarnø. Vi skal over og kigge, og det vilde liv over Hjarnø. Vi skal måske også se en lille fugl. Lige før der så vi kameramandens yndlingsfugl. Det er skæv. Vi blev enige om, det var en dykskæv. Når jeg tænker på dig, husker jeg kun gode minder. Når du holder om mig, så mærker jeg dit gode indre. Åh, Anne-Marie,
at jeg så dig, skete noget inde i mig. Vidste at du og jeg skal altid gå den samme vej. Anne-Marie, gennem livet har du stået mig bi. Anne-Marie, der er kun dig for mig. Jeg ved at det er kærlighed. Kærlighed, Anne-Marie, dejlig pige. Stået mig bi. Anne-Marie, der er kun dig for mig. Jeg ved at det er kærlighed. Kærlighed, Anne-Marie. Anne-Marie, gennem livet har du stået mig bi. Dig for mig. Jeg ved at det er kærlighed. Anne-Marie, det er kærlighed. Dejlig pige. Anne-Marie, kærlighed. Og så, ja, hvad har vi så? Så kom vi jo så tilbage efter den her knaldhamrende gode fisketur, som gav det største resultat, jeg nogensinde har oplevet. Til Naturcenteret? Til ja, jeg havde også en reje på krogen. En reje? Ja. Ja, en handreje, tror jeg. En handreje? Ikke en ostereje? Nej, ikke en ostereje, desværre. Hvad farve var den? Den var gennemsigtig. Gennemsigtig? Hvad, kunne du se det igennem? Ja. Man kunne se tarmene, hvis man holdt den op i lyset. Kunne du se noget på den anden side? Ja, ej. Egentlig. Så kom vi hjem. Så tog vi vist en øl. Eller saftvand. Ja, saftvand. Og så var der mad. Så har vi været over at grille noget godt mad. Det er tango. Hej. Det er utroligt, man skal forstyrre sig ja, sådan det. Selv saftevand. Så satte vi os med vores saftevand ved bordet, og man grillede sin bøf og fandt det salat, man nu synes, man har lyst til. Så satte man sig og spiste det og hyggede med en masse hyggelige mennesker omkring sig. Nu skal vi ned og se, hvad det er, vi skal have at spise på denne tirsdag aften. Så følg med mig ind i køkkenet. Ja, det gør jeg så da. Frank. Goddag. Goddag, Noel. Hej. Men så, er det noget god mad, vi skal have? Ja. Er det ikke så bedømme jo? Jeg kigger lige. Ja, der er noget kø, det kan jeg sige. Det så kan jeg... Kan mine øjne og min næse, det kan vist godt spotte lidt løg. Men hov. Skal vi ikke have majs i? Nej, og det bliver, som jeg siger. Jeg flygtede fra køkkenet, og jeg fandt ud af, at det var ham der fra Hell's Kitchen. Der vi skal leve af majs i morgen, så vi en torsdag morgen kan skide majs ud af vores røv. Og så har vi så siddet og gjort det nu, så har... Nuser? Hvem er det? Nuser. Åh, det er dig. Nå, så nu så han har lige været over at lave støvlekast. Og han kunne godt lide at trykke den op. Han kunne godt lide at give, og give den et ordentligt skub. Lige bag. Ja, lige bag. Om jeg har en undskyldning. Okay, så er det fair nok. Og jyder, de ved, hvad gummistøvler skal bruges til. Ja. Det gør jeg sjældent ikke. Nej, okay, det var det, du sagde. Ja. Har du lært noget i dag? Nej. Pis. Så er der ikke nogen grund til at stå op i morgen, jo. Nej. Hvorfor stod du så? Skal du have en lille, ikke? Okay. Jeg er sulten. Det er en 12-år, så vi skal du gå med i dag? Ja, det synes. Helt bestemt. Hvad er du for uge?
Rugbrød og vand og margarine og pøller. Så er nogle dyr i dag? Nej. Du har ingen til, kan jeg regne ud? Ja, det er meget godt regnet ud. Du er heldig. Men jeg så en ordentlig en på Kaspers pæk. Jeg skåler det der. Jeg melder mig lige ud, og er lige ved at spille noget Aslok. Og jamen det er så status egentlig. Vi nu klokken er vel ved at være 8:30 stykker. Og 20 minutter i 9. Ja, det er cirka hvad? Ja, 20 minutter i 9. Så nu sidder vi her og slapper af, og der er nogen, der er gået lidt til ro, som ikke kan klare mosten. Og så ser vi, hvad aftenmåden er. Og som en afslutning til dem, der har undret sig over, hvad det er for noget saftevand, vi ser og drikker, så er det den grønne slags.